Vi laver en sang, hvor vi går rundt i København som er skrald, fordi vores veninde døde af skrald. Så hej Blakken! Hej Blakken! Så status er, at vores veninde døde, hun døde desværre. Hun døde af skrald, så vi har lavet en samling, og vi vil samle skrald, fordi hun ja, fordi altså, oh my god, hun døde af skrald af affald. Ikke tage det lys! Så ja, ikke tage det bitch. Men ja, vi vil gerne lave en samling, fordi vi fik dårlig samvittighed. Ja, vi fik rigtig dårlig samvittighed. Så ja. Yeah. Det her, det er den gang!